Sidste semester der var jeg med i et rigtig godt projekt, hvor vi skulle lave en forretningsplan, og der var vi 5, som vandt en konkurrence om den bedste idé til udviklingslandet. Og der vandt vi 10.000 kroner, og vi skal så videre til finalen nu her til maj måned. Og det satte et rigtig godt blik ind i mit hoved om, hvad uddannelsen gav, og vi netværkede og mødte en masse vigtige mennesker, som kunne bringe vores projekt videre. Det er et kreativt miljø, jeg er i. Vi har nogle grupperum, hvor vi kan sidde alle sammen i grupper, og så pingponger man lidt og bliver inspireret på den måde. Vi arbejder meget projekter, og det starter helt fra første semester i. Og det er faktisk halvdelen af studiet, det omhandler at arbejde i projekter. Og så får man et projektoplæg fra lærerne af, og så gælder det ellers bare om at idégenerere og få opfyldt læringsmålene og så videre. Altså, jeg har valgt at læse designingeniør, fordi at det både er kreativt og sådan også teknisk. Og det gør, at man er bedre til at udvikle et helt færdigt produkt, fordi man er både med i idéudviklinger, og man er med, når den skal produceres, og at produktet skal produceres, og man er med i hele forløbet med det. Og det synes jeg var ret spændende, fordi det gør ens horisont for produktet større. Da jeg startede første dag på universitetet, der var jeg ret nervøs, men vi havde nogle rigtig gode introdage, hvor vi blev rystet godt sammen på rusturen og det hele. Og det gjorde, at vi fik et rigtig godt sammenhold i klassen, og det har vi faktisk stadigvæk. Og det tror jeg egentlig, vi vil have, indtil vi bliver færdige, og måske også derefter. Jeg har også tværfaglige venner, fordi at jeg går i nogle udvalg. Blandt andet har jeg været i festudvalget, og også i rusudvalget nu her. Og det gør, at man får nogle venner på de andre faglige linjer, som man så også skal spørge, hvis der man har nogle spørgsmål til nogle af de fag, som de er lidt mere inde på. Jeg tror ikke, man kan lade være med at engagere sig i uddannelsen, fordi man bruger så meget tid derude. Og så møder man jo nye mennesker i fredagsbaren og i de udvalg, man nu har lyst til at sidde i.